12 plus 5. Klokken 05.25 vågner jeg i en bevægelse. Og det var slutningen på din karriere. De her tips er perfekte. Sådan mini med masser af krydderi og fritte. Hvorfor har jeg ikke turde købe dem før? Skulle jeg købe den anden pose, sådan en travel size med 30 gram. Jeg sidder pt. Med en regnormsryggrad og en pose med 100 gram. Stadig 2,5 time i beloved Deutsche Bahn. Må ikke spise op. Kom nu. Da du så blev født, stod jeg igen der alene med min helt egen krop. Og med sympatier for malkekoen, vi er familie. Forbundet gennem hvide, fede stråler af næring, ernærer vi den samme tobenede befolkning. Jeg er et dyr igen.